Når nu jeg går rundt på Røsnes Fyr og i hele taget, og i området, og I har fået en kop formiddagskaffe og spist det lækkerste brød, så kan I gå ned i en restaurant, og der kan I få noget rigtig lækker mad. Det er en ung mand, der startede sidste år. Han havde en forrygende sæson. Jeg tror, han er 26 år, og han har en kokkeelev. Det er lige før, han er dobbelt så gammel som ham. Fantastisk initiativ at ansætte en i lære. Victor, når man er ude på fyret og fået en god kop kaffe og noget lækker brød, og sådan har gået rigtig meget, så kommer man ned til dig og får en lækker frokost. Ja, vi ligger herude, og man kan komme forbi og nyde naturen. Vi ligger jo i det fredede område herude på skønne Røsnes, hvor man har panorama ud over vandet på alle sider. Og vi serverer lidt økologisk og fokus på naturen og går tilbage back to basis på den her lidt mere avanceret nordisk mad. På vores frokost har vi et standard frokostkort, som indebærer alle de standard traditionelle danske retter. Og så om aftenen så går vi ind og leger lidt med det kreative nordiske, og vi får lov til at blive lidt lære en masse. Ikke? Jeg er stadig lidt ung, så der er nok at lære. Så vi leger lidt med det lidt avanceret og god oplevelse i en lille restaurant. Hvad fik dig til at springe ud i det? Det er jo en, ja, jeg har altid drømt om at have mit eget og elsker naturen og arbejde inde i København. Nede i alle de der kælderkøkkener, hvor man kun lige kan se solen gennem en lille strive. Og så her har vi havudsigt fra køkkenvinduet og en del af naturen og løsgående dyr. Så det var bare naturen og min eget lille sted til at få en masse erfaring. Og bygge, hvordan man driver en virksomhed og komme lidt tættere på gæsterne, i stedet for bare, at det er så meget delt op. Herude er det mere en helhed i forhold til stænglinger. Jeg selv som kok kommer ud og serverer og præsenterer og tager imod bestillinger, fordi det er jo ikke så stort et sted. Og pigerne, de kalder lige Victor. Der er lige nogen, der lynhurtigt vil have noget. Vi får gæster om en halv time. Og så kommer du ud og siger, ja, men vi klarer det. Ja, vi er meget fleksible herude. Der er ikke nogen tidsregler og regler, og vi kører faste åbningstider. Og hvis man ikke er så sulten, og du ved, man kan altid få noget. Vi kan altid lægge noget sammen i forhold til, hvad gæsten ønsker. Men der er jo fantastisk mange ruter, man kan gå. Der er fra 1 km til mange, mange kilometer. Ja, jeg tror, vi er oppe på det lille område, det fredede område, der er op til det var der 29 km stigang, som Skov og Naturstyrelsen holder ved lige. Så der er mange forskellige ruter og for mange forskellige dyreliv. Og, altså, Røsnes tilbyder et helt specielt, unikt, hvad kalder man det, geografisk. Der er jo lidt med solen og den specielle lerbund, vi har herude, som giver en helt speciel dyrearter i Danmark, som man kun finder herude. Og det er så også en af grundene til stedet, der er fredet. Og så har vi så været så rigtig heldige at få den gamle hestestald, som ligger her på Refneskoven, som en restauration, og kan byde folk ind velkommen. Victor, når nu du går sådan i denne her flotte natur, bliver du så inspireret, når du skal til at lave et nyt menukort? Ja, det er en stor del af mig at også blive inspireret af naturen og inspireret af området, og så går jeg også selv rundt og leger. Vi har for eksempel en brændelle, ramsløg og havtorn, som vi skaffer herude i naturen. Altså det har vi på menuen, ikke? Så vi prøver at få naturen ind i køkkenet fra bord til jord, sådan lidt til basis. Jeg er stadig ikke i gang med en læringsproces, da jeg ikke er så gammel, men jeg yder mit bedste og tager ved lære sammen med mine gæster. Hvornår er du blevet færdig som kok? Jeg blev færdig i 2011, inden for Brygger Skovløst. Det ligger i Hareskoven. De havde også et fokus på natur og øl. Og så, ja, der har deres eget bryggeri. Så de laver brygger deres eget øl, og det prøver jeg også at tage med herud og inspirere dem. Fordi der arbejdede vi meget med naturen og Hareskoven omkring os og bøgen, vi havde. Og det prøver jeg at tage lidt med herud. Og så er jeg også fascineret af det økologiske, og man bør spise sundt. Ikke? Hvad med lokale råvarer? Lokale råvarer, altså det arbejder vi stadig lidt på. Der er noget med en gårdbutik, der så småt er ved at komme her efter de næste år. Det ønsker vi jo rigtig meget, men de lokale råvarer lige nu, det er mest, hvad jeg selv plukker. Ellers er det dansk. Vi kører kun danske råvarer, så vidt muligt. Og nordiske. Hvornår har I åbent? Fordi det er jo et meget specielt område. Det er et meget specielt område. Der er en god vej herud, en rigtig smuk vej herud, men der er et lille stykke. Og det gør, at det kun er en sommerrestaurant. Vi har svært ved at drive den om vinteren. Så vi har åbent fra påsken og hele påsken igennem, og så fredag, lørdag, søndag, helligdag ind til 1. juni. Og fra 1. juni, så er det så hver dag i juni, juli og august fra 11 til 11. Hvor kan man læse noget mere om jeres åbningstider, så ikke man kører forgæves? Jamen, jeg har både på Google, kan man google det for at komme ind på det, eller så har jeg en hjemmeside, som hedder caféedfuglen.dk, hvor man så kan læse nærmere om åbningstider, menuerne og nyheder, hvordan vi ændrer stille og roligt. Victor, du var vildt begejstret for din første sæson. Hvorfor havde du så succes fra starten? Jeg tror, der var mange ting. Jeg tror både på alt det fokus, der er kommet på naturen og lokalt, og fokus på Røsnes,
der er meget med vingården Dyrhøjgård, og vi har boligforeningen deroppe. Vi har beboerforeningen, og der er sat meget fokus hertil. Og det gør, at det trækker mere gæster. Og så tror jeg, at jeg har givet lidt højere niveau af mad, som man kan nyde herude, til dem, der godt vil have noget rigtig godt at spise. Og det er det, mange kører langt for at få en god kvalitet. Det håber vi. Så, men ja, der er nogen, der kører lidt langt, så vi håber, der er et stykke herude. Du, vi hyver dig ud fra gryder og pander, og nu står, håber jeg ikke, de står brænder på. Nej, det skal jeg torsdag, og påskefrokosten rammer lige om lidt, så der er også godt knald på den nu. Ikke? Så, god afslutning. Ja, tusind tak.